Hej alle sammen, nu spiller vi Camp-Break. Nej, lige rende rundt. Kom lige herover. Skal jeg lige flytte? Må ikke komme den her dumme politimand. Vi skynder os lige. Ja. Helt enig, det gør vi. Nej, vi kom lige i fængsel. Du lige slippe ud. Jeg har lidt coins. Så havde jeg nummer 40.000. Jeg har lige brugt det på Jeg har brugt det på en gun, der koster 10.000. Lige om 4 sekunder, 2, 1. Nu kommer vi ud. Så skal vi lige... shit. Jeg så lige forkert. Så skal vi herhen. Så ligesom altid skal man herhen. Og her. Hvis I har prøvet det, så kender I bare vejen. Det er da vel godt. Nu skal være lidt hurtigere. Det havde jeg glemt at sætte på. Så nu skal vi lige gå herhen. Så jeg håber, der ikke er nogen politimænd. Police. Nej. Der fangede igen. Hvor de vil skifte bane, det er lidt irriterende. Så gør jeg lige en ekstra. Men det vil selvfølgelig røver. Så der. Der er vi igen i samme bane. Går vi herover, så vi lige røve det her. Casino. Jeg vil altid gå koden af. Der er altid ved. Så jeg gør bare lige hurtigt der. Så skal vi hen til casinoet bagefter. Så vi går hen til casinoet. Så herhen. Så kører vi lige hen. Herhen. Rød. Så vi lige herhen. Der står en politimand. Han gik. Så er ikke efter mig. Og det var ret fedt. Har de en lidt hurtigere bil. Lige klar til at se. Så vi kører lige heroppe imod casinoet. Jeg må bare lidt gå i gang. Skynd os lidt. Lige herhen, så kører vi lige sådan her. 100. Hop ud! Skynder vi os bare lige. Der er en politimand inde i casinoet. Det var bare ikke så godt. Blev fanget. Skal altså lige røve noget. Jeg lige overtager nogle skruer, og så kan jeg lige overtage. Ja, så er den sindssygt røver. Der er aldrig må komme. Den skal vente 200. Nå, det der. Så shit. Vi kom til at trykke, når vi ikke kunne løbe så hurtigt.
Det er egentlig meget lige nu. Det er bare ud og røve noget. Mor, i vand kommer alle farver, jeg kan ikke de farver, det kan være. Ja. Okay, vi kan lige hurtigt røve en tankstation. Skal vi lige sådan der? Så prøver vi lige tankstationen. Bare lige at køre lidt henad. Og vi tager lige vejen. Som vi altid. Som vi alle kender. Mor, jeg er med nu her, hvis du gør her, hvis jeg laver. Ja, og laver alle de der. Det er rigtigt. Ja. Den er endnu mere. Ja. Det kan man faktisk lave sin egen hus. Og det kan jeg. Ja. Nej, vi kører lige efter ham her. Jeg ved ikke, hvor han kører hen. Yes. Det er mig, der ikke kan finde ud af at køre. Hvor er det nu her? Der er nu her. Alle de der ting, jeg vil nu her. Ja, det kunne du have. Skal jeg mere ud? Okay. Så vil du endnu mere mye her. Nu vil jeg lige sige Katie helt mere. Jeg laver min egen. Nå. Ja. Nej, nu kommer vi lige derhen. Jeg vil simpelthen sige farvel.